Så det var ikke... Det var ikke skide godt. Han tog arbejde med hjem. Ja, det der med gutteren. Han er helt vild. Ja, han er gutteren. Ja. Ja. Nu har han så ondt i ryggen. Nå. Han spurgte om, jeg spurgte om det var akut, så sagde han, nej, det var akrav. Så... Du skal det der, jeg har fået i mit knæ. Har du fået noget i knæ endnu? Jamen, jeg tror nemlig også, at det var akut. Nå. Men det er det dog... var ikke akrav, det var akrav på dag. Nå, jeg tror, det er de der kokosmåtter. Ah, nej, nej, det skal man passe på med. Ja. Ja, vi skal have en sang om, hvor galt det kan gå. Andreas var hen ad 29, da han syntes, han skulle have sig en bil. Hvor ville der var dejligt være en lille piv. Drog ud fra farens gård, hvor han havde puklet hele sit liv. Pukle, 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 pukle. Så fandt han alle, men uger gik, før han tog at sige det til fatter. Der skreg og grine sagde, husk nu at slå ind som svigerdatter. For jeg har været vidt og skræk, og mit folk fra jer var vel. Min far kom ikke fast i sin selv, så hende er jeg far til. Andreas Bredes holdt til noget vand, og satte kurs på nord. I tværste træffes, vises der sammen alle de kirkegård. Og de kom sammen i mange dage, før han tog sine til fatter. Der skreg og grine sagde, hun du er sgu ikke som svigerdatter. For jeg har været vidt og fred, og den folk fra jeg var ved. Din far går ikke fast i din seng, så hende er jeg far til. Andreas spredte træet og smøg, og vandrede sommer ud vest. Og lykkens vand kan i en dansk ved hule sommerfest. Han købte ringen til Marie, før han tog sin debatter. Da skreg og grine sagde, hun du har stået hæst som svigerdatter. Jeg har været lidt omkring, og den folk var jeg rar lidt. Min far går ikke fast i tiden seng, så hende er jeg bare til. Han træer slå syg i ugevis, og satte så modløs. Jeg skulle have jo fast i død. Og hun blev glemt et han tog sig det, det falder. Der skreg jeg grine og sagde, hun du er sgu ikke som svigerdatter. Og jeg har været vidt og træk, og mit folk var jeg rettet. De marker ikke væk i din seng, så hende er jeg bare til. Ja, mange tak. Det er fint nok, vi klapper, men den er ikke færdig. Og bladene faldt, og sneen ned. Andreas visnede hen. Med bristet hjerte og døde nær, var han kun skind og ben. Men da fortalte han sin mor, om farens huskerier. Men hun sagde kærligt til ham. Tag blot en af dine døde. For din... Fej! Det skal vi have igen. Hvad tager vi for? Fuldstændig. Det er fuldstændig ikke det her. Det der mor, ikke? Og hun sagde, det skal du så sige, ikke? Ja. Ja. Men hun sagde kærligt til ham. Tag blot en af dine piger. For din far er ikke den eneste mand. Fedt folk kan der have ved. Og jeg er også vidt omkring sig dig. Er din far ikke far til? Er din far ikke den eneste mand? Fordele rollerne lige. Man er jo det engang kendt. Tak skal I have.